Hej alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen til LeQuest UFC sæson nummer 1. Velkommen til alle sammen. Det her det er vores allerførste sæson, og i den her sæson har vi simpelthen 12 fantastiske deltagere med, og vi spiller i Minecraft 1.9. De forskellige deltagere, der har vi folk som Spirit, Mads, Bisse. Jeg kører cirka 10 FPS. Jens. Woohoo. Mig og Cookie. Woo. Så har vi Kitpo. Så har vi Jinx. Ja, Astrid. What's up? Så har vi Fred. Hello. Gamer i KSAP. Og Guldtube. Perfekt. Velkommen til alle sammen. I den her første sæson, der spiller vi simpelthen med et lille twist. Det er ikke bare normal UHC, om man vil. Det er nemlig sådan, at vi alle sammen, vi starter helt alene. Som jeg også kan se, så er vi som sådan på hvert vores hold her. Det der så sker, det er, at vi går ned, vi skaffer nogle ting. Og som sådan, og efter at spillet det ligesom har udviklet sig lidt, så kan man ligesom mødes med de andre. Men man må ikke lave teams på forhånd. Det der sker, det er for eksempel, hvis Fred og jeg, vi møder hinanden på overfladen, så kan vi simpelthen vælge, ja, vi vil gerne være på hold sammen. Så smutter vi ind i det samme teamspeak-rum. Så er vi allerede team of 2. Så finder vi måske Seb også, og han er også alene. Så vi kan sådan set også være på hold med ham. Så er vi team of 3, men så kan vi ikke være flere på holdet. Hvis så Seb han dør, ja, det gør han jo, det er jo klart. Så mig og Fred, vi kan simpelthen ikke team med andre. Også selvom de er FFA, fordi man må max have 2 teammates. Og det vil så også sige, hvis Fred og jeg, vi ikke havde mødt Seb endnu, og Seb og Guldtiv, de var sammen, så kan vi jo heller ikke teame med dem, fordi så vil vi være 4. Og det går simpelthen ikke. Så jeg håber, at I har fået den fået fat i det. Og det er sådan set det lille twist, jeg har. Så vidt jeg ved, så hedder det True Love. Det tror jeg. James, kan du confirm? Ja, okay. Perfekt. Så det er i hvert fald, starter som alene, starter som FFA. Og senere så bliver det team of 3, hvis der man finder nogle teammates. Og så har vi nogle regler. Der er ingen pp de første 20 minutter, og der må I heller ikke stalke andre, det vil sige bare at følge efter dem og vente på, at der er pp til. Det er ikke god stil. Den eneste udvidelse, der er til at det er Optifine, så det vil sige intet x-ray, det håber jeg også, I vidste. Og intet lightmap og ingen forskellige HUD mods, som der viser... Så skal jeg se det fra igen. Som der viser ingen mod, som viser alle mulige armor durability og alt muligt andet ude i siden. Det er ikke tilladt, det eneste det er Optifine, og med Optifine, så må I også gerne zoome. Texture packs er helt okay, altså med highlighted ores og så videre, men igen, intet lightmap. Ingen level 2 potions. Regen og strength er ikke tilladt. Portal trapping er heller ikke tilladt. Der er permadag fra og med episode nummer 6. Så det vil sige, at hvis det er, vi nu lås er langt, så er der permadag. Det er egentlig meget rart. Worldborneren er 1500x1500 og shrinker ikke. Når man er død, hvis man dør selvfølgelig, så forlader man sit hold og hopper simpelthen ned i ligehuset. Det er et rum, vi har inde på TS her. Så det vil sige, at man må ikke være sammen med sine andre medspillere. Man må ikke snakke med dem længere. Fordi så kan du måske fortælle nogle spoilers og sådan noget. Og det er heller ikke god stil. Angående strip mining, så altså prøv så vidt som muligt at lade være med at strip mine. Fordi for det første så bliver det kedeligt for virusene, og generelt så er det bare lidt cheeky, ikke? Og ja. Ellers så må du egentlig selv bestemme, hvordan det er, du miner. Det er op til dig selv, selvfølgelig. Stadig uden x-ray, ikke op, Isse? Hvad har du gang i, Anne? jeg kom til at smadre noget. Anne, for helvede. Nå. Men jeg tror egentlig bare, vi er klar. Jeg tror, du er alle reglerne. Nogen, der har noget, de lige vil tilføje. Good luck, have fun. Super. Yeah. Lad os ses ind i spillet. Good luck. If it's the last thing I'll ever do, but now it's R.I.P. because it's over and you're dead to me. Oh, vi er i gang. Oh, hvor er det nice. Vi er simpelthen i gang allerede nu, og vi skal have sounds helt op, det kan jeg godt mærke. Hostile creatures helt op. Friendly creatures, de skræmmer mig bare, det er egentlig ikke så fedt. Men velkommen til. Jeg spiller i dag med en infinite texture pack, som Seb han sendte mig. Så det er derfor, det ser lidt anderledes, end I måske er vant til at se. Ja, Mads. Fald ned ad 3GG, så det vil MC Kipo allerede mistet liv, sådan. Tegne godt. Så vil jeg helst ikke møde ham. Men i hvert fald, hvis I ikke helt forstod det, så er det sådan set sådan, at man må maxe 2 teammates, og man finder dem sådan set bare i løbet af spillet. Så lad os da håbe på, at vi kan finde nogen, som har øvet sig lidt i 1.9 pp. Jeg har selv øvet mig lidt. Jeg mener dog stadig ikke, at jeg er den bedste. Men lad os nu se, hvad der sker. Jeg kan ikke huske sådan
I ved, der er mange, der spiller UFC, hvor de ligesom har styr på alle tingene. Hvor mange recipes de skal have, og så videre. Hvor meget træ, og så videre. Men det har jeg ikke styr på. Så vi prøver os egentlig bare frem. Lad os se. Jeg synes, det kunne være mega hyggeligt, hvis det var at møde Spirit. Jeg tror ikke, der var så stor chance for, at vi ville vinde, fordi for at være helt ærlig, så vil jeg sige, mig og Spirit, vi er en sjov kombi, men vi er ikke en god PvP-kombi. Det må jeg ærlig indrømme. Men lad os nu se. Vi laver en pickaxe, så vi lige kan hugge noget sten lidt hurtigere, og så skal vi egentlig bare have noget træ, men æbler og sådan noget, det er egentlig ikke det, jeg mest, det er egentlig ikke det, jeg prøver at tænke mest over. Det er egentlig bare sugarcane og, hvad hedder det, sugarcane og læder. Men vi har også lidt mad, det er super. Og Jens, han har fundet et pink for, det synes han lige, han skulle skrive. Hvorfor skriver jeg Jennings vent? Er vi i gang? LOL! Ja! typisk. Lad os se. Vi skal have et svær her. Vi skal... Hov, det kan man ikke. Nå, rip. Og så skal vi have... Hvad er det? En økse? Skal vi også lave en skov nu, hvor vi er i gang? Lad os gøre det. Vi laver en skov. Sådan der. Og bum. Så er vi klar. Vi skal ud og... Skal vi ikke lige have noget? Vi snupper noget mere træ først. Og så går vi ud. Og det er et nye PvP. Jeg spillede jo PvP UC sidst. Og det gik jo sådan set okay. Altså, jeg var heldig med at finde diamonds. Jeg fandt i det meste diamonds, og jeg er ellers kendt for at virkelig ikke at finde nogen diamonds. Så det var da altid noget. Vi spiller ikke cut clean eller noget, hvis der er nogen, der tror det. Bare lige, så vi har det på det rene. Jeg er helt ude ved borderen. Nej, kan jeg så ikke nå i swampen? Nej! Hvor er det trist? Okay. Hvad gør vi? Vi skal have fundet noget... Ja, vi kan lige så godt tage noget mad også. Ikke spamklik. Hvorfor gjorde jeg det? Det er en rigtig, rigtig dårlig start. Okay. Vi skal lige lære cooldown. Bum, bum. Okay, bum, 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 bum. Got it. Modtaget. Der er noget caveværk her. Vi skal lige passe på, at vi ikke mister liv her. Der er nemlig heller ikke final heal. Det kunne også være mega rart med et skjold allerede fra start af. Nej, fordi det kræver sådan set kun et jern at lave et skjold. Jeg kunne godt forestille mig, at der er nogen, der ikke vidste, hvordan de skulle lave et skjold. Det kunne være lidt grineren, tænker jeg. Der må bare gerne være noget i. Nej, det er kul. Det skal vi egentlig også bruge, fordi vi har jo ikke en light map på eller noget. Kan man finde teammate til første episode? Ja, det må man sådan set gerne. Men jeg ved ikke, hvor fedt det er. Man kan godt. Det kunne selvfølgelig også være smart nok. Fordi så... jeg ved sgu ikke. Det kunne faktisk være smart nok. Jeg kan godt overveje det. Jeg kunne virkelig godt overveje det. Det faktisk være en god taktik, tror jeg. At finde nogen allerede fra start af, så man er sikker på, at man har et team. Og man ikke bare møder et tremands team på et andet tidspunkt. Okay. Hvad har vi? Vi har lidt mad. Vi skal virkelig have noget læder nu, sugarcane. Det er virkelig mit concern right now. Vi skal også have brændt noget af maden. Det kan vi faktisk allerede gøre nu. Hvor var det, vi kom fra? Hvis jeg stiller nogle ting her, så burde ikke være noget problem lige at gøre sådan her. Det er der ingen, der svarer lidt meget. Hvad skriver han? Ingen, der svarer? Nå, med teammate. Jeg tænker lige, hvad er det, der sker i chatten? Okay. Border, jeg er helt i hjørnet. Hvad er chancen for, at jeg skulle finde nogen nu? Ikke særlig stor. Æble. Perfekt. Der er også noget cave her. Det kan være, at vi kan finde lidt iron. Det kunne faktisk være pænt rart. Kom nu. Iron. Men der er også en creeper. Vi skal passe på. Vi skal lige... der er to. Vi skal virkelig passe på. Jeg vil ikke dø i første episode. Det er virkelig... det er nok det, jeg mindst vil lige nu. Footsteps. Det er ikke fedt. Ja, som I kan se, så har jeg ligesom også slået det til, så jeg kan se undertekst og sådan noget. Og det, hvis nu min lyd ikke er høj nok eller sådan noget, så kan jeg ligesom høre det derfra. Ja, jeg kan høre det. Jeg kan se, hvad det er, fordi så kan jeg simpelthen se. Experience gained. Jeg fik noget XP. Furnace crackles. I kan se det dernede i hjørnet. Det er faktisk meget handy. Vi skal skaffe os lidt mad, og så tror jeg faktisk, vi skal gå lidt længere indad. Det kan godt være, at borderen ikke shrinker, men jeg tror ikke, at der er så stor chance for at finde teammates helt herude. Det tror jeg virkelig ikke. Skal vi brænde det der? Og så begynder vi at gå indad. Noget sugarcane kunne altså virkelig også være rart. Burde vi lave et skjold allerede nu? Jeg føler lidt, vi burde. Vi har tre. Men så igen. Vi kan bare hugge noget mere sten, mens det er. Fordi jeg tror også, vi kommer til at bruge en masse sten. Vi kan hugge noget kul. Kul. Okay, der er noget mere jern her, men fører det ikke ned til den anden, eller hvad? Det er jeg ikke med til. Ja, jeg ved godt, jeg lige brugte en masse træ på det. Men jeg vil helst ikke have, at det skelet skulle begynde at skyde mig uden armer. Det er det skelet derovre. Begyndte lige at blive lidt bange her.
Der er også noget derinde. Ser umiddelbart ikke til. Åh, der er også en zombie. Ikke fedt, ikke fedt. Overhovedet ikke fedt. Åh, det er altid starten af UC'erne. Den zombie lød virkelig til at være tæt på. Det er jeg ikke fan af. Overhovedet ikke. Jeg smutter ud igen. Jeg fik lidt jern. Det var det, jeg ville have. Har vi noget med? Har noget med? Så skal vi egentlig bare videre. Bum. Og bum. Vi smutter ind af og ser, om vi kan finde en teammate. Og noget sugarcane. Og noget læder. Og det er sådan set det. Vi skal lige spise her engang. Oh, vi spiser sådan en til, så det er, at vi ikke mister mad så hurtigt. Og what? Og Bisse, han er virkelig også bare noget af en trold. Det er han bare. Okay, hvis der er et open field sted, så kunne det være mega fedt at møde nogen. Lad os se. Hvor er folk henne? Hvor er du? Lad os se. Jeg vil virkelig gerne finde en spiller i første episode. Det kunne virkelig være rart. Det er den eneste, hvor items er koblet på jorden. Hvad snakker han om? Og der border. Jeg bliver nødt til at gå den her vej. Ellers så tror jeg sgu ikke, jeg finder noget. Sugarcane. Det er vigtigt. Sugarcane er virkelig vigtigt for mig. Det skal lige sige, det er lang tid siden, jeg har optaget sådan, man kan sige, UFC eller bare sådan noget. Salnik som er stedet liv. Det er en af dem, jeg virkelig ikke vil møde. ikke fordi jeg siger, hun er dårlig, men når hun har mistet liv, så er det ikke så fedt. Er det en stone? Det ved jeg sgu ikke med Cookie. Hvad der sker der? Det kan være, det er en texture pack, på. Ja, det er block broken. Håber virkelig, det var et får, der spiste. Håber virkelig ikke, at det var en player. Eller jo, på en måde så håber jeg det. Men på den anden side, så håber jeg ikke det. Jeg glemmer man ikke med fall damage. Godt gået, Kid Po. Godt gået. Vi har nogle køer her, det er perfekt. Vi har alle ting, vi skal bruge nu. Det er egentlig bare en teammate, vi gerne vil have. Det kunne altså virkelig være rart. Og vi må ikke skrive til hinanden, hey, skal vi mødes? Fordi det ødelægger sådan til hele konceptet. Det gør det. Og der er village. Det er sikkert taget. Vi bliver nødt til at gå ned og tjekke. Det kan være, vi kan finde en teammate der. Det kunne faktisk være utrolig fedt, hvis vi kunne finde en teammate der. Der er nogle chickens her. Eller i hvert fald en enkelt. Det er bedre end ingenting, vil jeg sige. Kan man relock? Nej, så dør du. Kappa. Du kan sagtens relock. Bum. Village. Ser udenbart stor ud. Hvis der er nogen, der ikke har opdaget den, så ved jeg ikke lige, hvad der er gået galt der. Der er stadig bogehjulerne inde. Det tegner godt. Det kunne være, at jeg skulle blive her lidt, og se om der ikke var nogen, jeg kunne møde. Det ville faktisk være handy nok. Vi bruger bare en her. Det skal lige sige, at det er første gang, jeg bruger den her texture pack. Og det var sådan set, fordi at jeg vil gerne have en anden texture pack, fordi jeg føler virkelig ikke, at jeg kan pvp med default. Og hvad kan man sige, det er ikke fordi, jeg ikke kan pvp. Jeg synes bare, det er lidt mere fancy det her også. Mere kylling. Det skal lige sige, at jeg kommer til at bruge svær og ikke, hvad kan man sige, axe, når der ikke nogen blacksmith, der er, men der er mere, flere bøger, perfekt. Vi har masser af bøger, og nether er sådan set også på, så det kunne være, man skulle overveje det på et tidspunkt. Hvem ved, jeg vil virkelig gerne finde en teammate, fordi så føler jeg mig lidt mere tryg. Ingen blacksmith, eller hvad? Det er lidt trist, synes jeg. Det er faktisk meget trist. Men det kunne være, skulle man blive her lidt? Og se om... Så man ikke kunne finde nogen. Jeg ved sgu ikke, om det er worth it. Jeg kunne selvfølgelig gå ned i ravinen, som det var lige herovre. Jeg ved ikke, er det ikke også bare for tæt på? Kan folk ikke bare fornemt finde mig der? Eller hvad? Jeg føler også, det er lidt for stort. Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke lige, hvad jeg skal gøre. Det tegner sådan set okay, fordi jeg har skaffet en masse forskellige ting. Men jeg vil bare virkelig gerne have en teammate. Det er det eneste, jeg ønsker. Men det har jeg, men det kan vi jo også tage. Det er sådan set også okay. Det ønskede jeg egentlig også. for helvede. Kom så. Sådan. Og nu begynder det at blive nat, så det ser umiddelbart ud til, at jeg bliver nødt til at gå ned her. Jeg fandt ingen teammate. Skulle man lige gå op? Ja, vi går lige op og ser, om der ikke er en, der er gået herhen. Hallo? Er der en i villageren? Anyone here? I want a teammate. Rip. Ingen folk. Vi kigger lige hurtigt, Sæng. Vi bliver nødt til at gå ned. Øv. Det er en træls. Og nu har Jens mistet masser af liv. Hvad skal det lort og skidt? Vi skal have lavet det. Hvad hedder det? Det skjold der. Det bliver virkelig vigtigt for os.
Det føler jeg lidt. Okay, skal vi ikke bare gå ned her? Åh, oh, skelet. Blocks. Okay, perfekt. Vi skal lave det skjold der, det tror jeg virkelig, det bliver vigtigt. Det er ikke noget, jeg tror. Jeg ved, det bliver vigtigt. Jeg har spillet OPPUC før jo. Nu har vi ikke noget. Vi må godt med trapeaksen. Hvad siger skelettet? Okay. Nej. Gamma lige med light map jo. Rip 2-6. Årh, hvor er det, kongi? Ja, du skyder mig ikke. Jeg siger dig, du skyder mig ikke. Okay. Vi skal have lavet et skjold, og vi blokker igen. Perfekt. Hvis der er nogen, der ikke ved, hvordan det er med at lave skjold, så er det sådan her. Rips. Oh. Bum. Så har vi et skjold, og det tager vi ind i vores overfaint her. Bum. Og vi har stadig ikke noget at brænde med. Jens fandt et golden apple, at du behøver ikke skrive alt, hvad du gør. Just saying. Den ender man. Ham kan jeg ikke lide. Footsteps. Håber virkelig, det er nogen af de, der vil just der. Skelet. I don't like this. And I don't love it. Can we join again? Perfect. Kan han tilbage? Vi skal have... Jeg fandt ikke noget kul. Det er da egentlig lidt træls. Jeg kan høre et skelet. Jeg er ikke tryg ved det. Skulle jeg hilse at sige. Hvad gør vi? Der er noget kul derovre. Ikke nogen skeletter, der kan skyde mig ned eller noget. Fordi det vil virkelig ikke være fedt. Vi gør det. Jeg har ikke flere blocks. Blocks. Need blocks. Vi bliver nødt til at bruge noget træ. Tror jeg skår. Går nok. Okay, så kan vi lige... Rips. Perfekt. Vi burde tage det her med. Vi burde tage de her ting med. Det gør vi. Vi snupper vores ting igen. Ellers så glemmer vi dem bare. Har I slået? Hvad er I normalt gamle? Hvor skal vi vide det fra? Zombier. Jeg kan virkelig ikke lide jer. Og Spirit! Nej! Og hvem... Sasu mister liv? Jens? Nej. Det var bare det der absorption. Bare glem det. Jeg er ikke glad. Jeg kan høre det, der skelet. Jeg er ikke tryg ved det. Løb! Vi løber den her vej ned. Og det gør vi bare. Vi skal væk. Og der var ingenting her. Det var et rigtig dårligt sted at gå ned. Vi bliver dog nødt til at snuppe lidt kul, fordi ellers så er det sgu ikke for godt. Og den zombie der, den er altså ikke rar. Den er virkelig ikke rar. Okay, vi går herned. Klar med svaret. Skelet. Okay, hvad gør vi? Hvad er planen? Hvor skelettet han? Jeg ved ikke, hvor skelettet er, men vi går hernede af. Det tegner sig så mange, og vi på. Vi er på lag 30, og det går længere ned. Det ser umiddelbart meget godt ud. Lad os se, hvad der er hernede. Guld, perfekt. Jeg vil faktisk gerne have med cobblestone. Og det er sådan set af den årsag, at jeg gider ikke bruge mit træ på det her. Fordi jeg tror heller ikke, jeg har særlig meget træ. Jeg mener, jeg ved, vi bliver nødt til at smelte noget. Jeg skal have fuld iron, før jeg går ind i den ravine der. Det er en ting, der er helt sikkert. For helvede, mand. Skal jeg lave nogle fakler? Ja, det er jo så det der kul der, ikke også? Mit kul! Det er bare det der med at have en teammate. Det kunne seriøst være så fedt. Og det kunne det bare. Fordi så har man nogen at snakke med. Så har man nogen, man kan ligesom mine med og sige, hey, hvor er du hen? Jeg har det her og det her. Og så kan man ligesom... jeg tror bare, det er meget bedre. Hvorfor vil jeg ikke lige finde en teammate, der ikke bare bliver at skrive en ned eller sådan noget fis? Det kan jeg ikke lide. der er mange, der mister liv. Allerede, jamen højst liv også. Vi skal i hvert fald have nogle sko, kan jeg ligesom mærke på det hele. Vi burde også lige snuppe det her nummer, hvor vi er i gang. Det ser ikke ud til at være nogen mobs herovre i hvert fald. Er det granite? Det er klamt. Jeg synes bare ikke, den er særlig pæn. Men man kan sige, at den er pænere i den her texture pack. I forhold til default, vil jeg så sige. Stadig ikke så mange blocks. Ikke så fedt. Snupper det også lige det her nu, hvor vi er i gang. Det er altid... Det er lidt creepy. Og jeg ved ikke, det synes jeg bare altid, når det er UC. I kunne sikkert køre med, og sagde det. Når det er UC. Når det er det UC, så synes jeg altid, det...
Man hører bare ting, som man ikke skal høre, og jeg ved ikke hvad. Det er ikke fedt. Det er virkelig ikke fedt. Vi kunne selvfølgelig speed up processen, men jeg vil gerne have de her blocks her. Vi nu på nogle blocks imens. Det er vist fint. Det tror jeg, det passer meget godt. Jeg har også lige mistet mere liv. Jeg er glad for, at jeg ikke mister liv nu. Det er jeg virkelig glad for. Det skjold her, det tror jeg virkelig også kommer til at hjælpe. Og det tror jeg. Så vi kan lige så godt tjekke heroppe imens. Hvis nu der var et eller andet heroppe. Hvad ser vi? Hvad siger vi? Hvad siger vi? Der er noget kul. Kunne I være, der var noget cave? Hvad er det her? Det er andesign eller sådan noget. Det tror jeg. Og jeg kan høre en zombie. Og han er sikkert han. Caller den. Caller den. Watch, jeg er på level 30. Jeg troede, jeg var meget længere ned. Okay. Okay, okay. Bare glem det. Holy moly. Der er i hvert fald guld. Og det er lækkert. Vi kan tjekke heroppe af. Fakler. Jeg synes overhovedet ikke, faklerne hjælper. Åh, jeg tror, jeg ved det. Det er fordi, jeg er custom colors det. Nå, okay, okay. Det går jeg lige at slå fra. Hvor fanden er det her? Quality, custom colors off. Sådan der. Og så skal vi lige have slået alle mine normale settings til. Maximum. Ja, ja, præcis. Så er det meget mørkere. Det er min fejl. Det undskylder jeg for. Det virkede faktisk en lille smule som light map, og det er overhovedet ikke fair. Og det er det nemlig ikke. Jeg kunne ikke forstå, hvorfor. Jeg synes også bare, det var så lyst. Sådan der. Men nu er det fikset. Jeg håber ikke, der er nogen, der bliver sur over det. Fordi det var virkelig ikke meningen. Hush, det var fuck. Jeg gør lige alle, de bruger tid på at skrive i stedet for at spille. Nå, ja, ja, det kan man jo sige. Det er jo deres måde at spille på. Det gør nu, jeg basher sikkert mig selv lige om lidt, fordi jeg kommer sikkert også selv til at skrive noget. Nå, vi kan vel lige så godt lige så stille begynde at gå ned i snuppe noget mere. Fordi vi får brug for det, hvis vi også skal lave en anvil. Åh, guld. Perfekt, perfekt. Umiddelbart så ser det også. Kig op, kig på. Det kan være, at de har fundet hinanden. Det kan være, at de har fundet hinanden. Okay, vi skal bruge lidt mere. Min pickaxe er dog snart død. Hvad har vi hernede? Ser jeg nogle diamonds umiddel? Er det... Det er ikke diamonds, der er noget. Ej, det tror jeg sgu ikke. Men der er i hvert fald noget cave, vi kan udforske. Også heroppe. Det kan vi faktisk gå op og tjekke, mens det brænder dernede. Det gør vi. Det var bare overhovedet... Oh my god, kan jeg finde ud af det eller ej? Det kan jeg tydeligvis ikke. Jeg kan høre en zombie også. Hvor er han henne? Det lagger. Ej, nej! Hvorfor skulle det lagge sådan? Det var da overhovedet ikke fair. Hvad havde jeg gjort for at fortjene det? Nej, præcis. Ingenting. Iron. Ej, tror jeg ikke, der er noget, vi kan bruge her. Ikke udover det iron der selvfølgelig, men... jeg kører det. Der var du. Okay. Sådan der. Vi skal altid ikke noget med den zombie at gøre. Og ikke, jeg mistede et liv. Det var da utroligt træls. Det var der ingen grund til. Hvad havde jeg gjort for at fortjene det? Igen. Ingenting. Jeg havde ikke gjort dem noget. Hvorfor skal de så komme og begynde at angribe mig? Overhovedet ikke god stil. Nå, lad os se. Vi kan i hvert fald lave en pickaxe. Så det er ret så vigtigt. Kom nu. Sådan her. Pickaxe og nogle bukser. Så er vi sådan set good to go. Angående det her. En spand. Et svær. Lidt iron endnu. Så burde vi egentlig være good to go. Vi snupper det guld her. Der må meget gerne være en 8-vane. Tak. Nej. Jeg tror lige, jeg callede den. Det kunne ellers være fedt. Det kunne have været fedt. Var det en 8-vane? Eller er det kun 7? 8! Called it! Called it! Okay, vi skal faktisk op have det der vand der. Det tror jeg, det bliver en ret så stor game changer. I forhold til, hvis jeg skal ned til den ravine der. Så vil jeg sige, så prøver jeg det lidt. Bum, bum. En spand med vand. Og ja, så skal vi jo egentlig bare op og have det her vand her, som jeg blokkede til. GG. Ej, jeg blokkede det ikke helt til vel. Hvis I gør det ikke også, så må jeg meget gerne facepalm. Perfekt. Perfekt. Ej, nu kommer der bare vand hernede. Det beder jeg ikke om. Jeg har faktisk ikke så vildt meget mad. Det er jeg ikke så glad for. Og det er jeg bare ikke. Er der lag eller hvad? Virker lidt spøjst. Et svær. Jeg skal have et svær med. Vi laver et svær. Bum, bum. Bum, bum. Okay, jeg tror altså også, at brænde mad lige nu, det er vigtigere end at brænde guld. Det er fordi, jeg skal ikke dø af hunger eller noget i stil. Det gider jeg ikke. Okay. Hvorfor kan jeg ikke op her? Okay, det her lave her. Hvad gør vi med det? Det fylder sådan set ret meget. Det er sådan noget flowing lave. Det er jeg ikke glad for. Vi bliver nødt til at gøre noget. Timeren har ikke sendt signal.
Hvad gør vi så? Så er det gået 20 minutter. Okay, tusind tak fordi I gav med på den episode. Vi ses i næste episode. Adios.